Ja, hold nu op. Det er da sjovt. Sally skal være den der gudinde. Lykkens gudinde. Hvor herre bevares. Jeg har større planer. På Kristinebergskolens musical på mellemtrinnens linje øver 4. til 6. klasse eleverne sig på smukke Sally. Ja, musicalen Sally handler om pigen Sally, som bor i en lille by, befolket af en masse pudsige mennesker, og hun vil rigtig gerne være berømt, og så kommer der et tv-hold, og så siger hun, nu benytter hun chancen og ser, om hun kan blive kendt og berømt og en rigtig tv-stjerne. Der er sådan en pige, og hun vil rigtig gerne være kendt, og så kommer der sådan en rigtig tv-stjerne til byen, og så er det ligesom Sallys tid til at blive kendt, og så prøver hun at blive kendt. Vi kalder det musical på mellemtrinnet, og i daglig tale MPM, og det er et projekt for elever fra 4. til 6. klasse for de tre basisafdelinger, vi har på Kristinebjergskolen, altså afdeling Bøgeskovvej, afdeling Ringvej og afdeling Høgevej. Og der har vi i foråret opfordret nogle af de her unge mennesker til at søge om optagelse på det her musical på mellemtrinnet. Og vi har været så rundt på de tre afdelinger og hørt dem synge og se dem danse og spille teater. Og så har vi valgt dem ud, som vi synes passer bedst til at være med i lige præcis i det her stykke Smukke Sally. Og der er både en blanding af dem, der har været med før, og så er der selvfølgelig også en hel del helt nye med. Hvad giver det eleverne at være med i sådan en musical? Jamen det giver dem en hel masse, både på det personlige plan, men måske det allervigtigste er, at man oplever at være en vigtig del af et forpligtende fællesskab, hvor det ikke betyder så meget, at man den, der står forrest, der har hovedrollen for eksempel som Smukke Sally, men at alle tandhjul i sådan en forestilling skal spille sammen, før at vi får en fantastisk flot premiere her den 25. november i Kristinebjerghallen, som jo ikke er så langt herfra, hvor vi står. Hvordan er det at være sammen med alle de andre omkring musicalen? Det er rigtig hyggeligt. Jeg har fået en hel masse nye venner, og jeg er rigtig glad for, at jeg har meldt mig til. Er det første gang, du er med til at lave en musical? Nej, jeg var også med sidste år. Og jeg går også til noget musical i min fritid. Mally fortalte, at hun har øvet sig i meget lang tid. Er det nemt at få eleverne til det? Ja, det synes jeg. Efter noget tilvænning, så er det. Altså, vi prøver efter bedste evne og både være på forpligtende i vores attitude i forhold til projektet, og stille selvfølgelig også store forventninger til de unge mennesker, som er med. Og der går selvfølgelig lidt tid, hvis man ikke har været med før, men så opdager man også, hvor værdifuldt det er at øve sig og være velforberedt, fordi så gør det også, at prøverne bliver bedre, og så gør det også alle de andre, som har øvet, så de også får mere ud af prøven, og på den måde får vi et bedre resultat. Og så giver det også en hel masse på det selvværd og selvtillid, det her med at turde stille sig frem og lade sine forældre og familie og kammerater se en spille med i et stykke som det her. Det er helt sikkert også noget, som de fleste, eller jeg vil godt sige alle eleverne, vil tænke tilbage på senere med stor fornøjelse forhåbentlig. Hun skal blive tv-stjerne. Hun skal være kendt.